Velkommen til Julie og Anses show. 2. Prinsessen fra Rom. Jeg er altså vildt meget. Jeg lå faktisk og sov indtil I kom. Og nu skal vi til... Ja. Vi larmer altså totalt meget. Der vil jeg larme så meget. Og nu hælder lige min pude nu. Jeg skal bare totalt lytte. Giv mig så min pude. Ja. Det er ikke godt for tramper. Jo! Hey! Man skal være tag. Der bliver du til at være med. Okay. Kan I ikke være med dig? Okay. Min mor laver pandekager i dag. Vil I ikke med hjem? Okay. Ved I, hvad min farfar? Hey. Han er paven af Rom. Wow. Så vi må være han i kirken lige når vi vil. Yeah. Kom, skal vi gå hjem nu? Jo. Vent for mig. Jeg er Ej, helt ærligt, nu kommer du altså.